Det startede en helt almindelig mandag morgen. Endnu en gang sad jeg ved mit klaver, ensom og alene. Mit liv havde været sådan en lang tid, siden hun forlod mig. Det hele havde været et stort kaos med druk, smøger og restløshed. Jeg manglede en til at hjælpe mig. Samle mig op fra mørket. Et lys. Og så skete det. Jeg hørte skride og få ud på gaden. Og her så jeg denne hjælpeløse jomfru i nød. Mine instinkter tog over. Jeg måtte hjælpe hende. Tak fordi du reddede mig. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle gøre uden dig. Du er min store helt. Det var så lidt. Hun var fantastisk. Smuk, charmerende, sjov og bedårende. Hun var alt, jeg havde savnet og manglet. Der var intet, jeg ikke ville gøre for hende. Hun ville have mig til at hjælpe hende med at aflevere nogle kuverter. Vil du gøre mig en tjeneste? Ja, selvfølgelig. Hvad så? Du skal aflevere det her. Adressen står på. Det skal jeg nok. Jeg var bedukket i forelskelsens eufori og gjorde det uden at sætte spørgsmålstegn ved indholdet. Hej skat. Har du haft en god dag? Nej, ikke lige nu. En dag ville hun have mig til at aflevere pakker. Hej skat. Hej. Jeg fik en snert af undren. Jeg tænkte på, om du ville gøre mig en sidste tjeneste der. Ja, selvfølgelig. Det betyder rigtig meget for mig. Det er den her, jeg skal have afleveret den. Men hendes godhjertede udseende og sødladende smil fik mig straks på andre tanker. Selvfølgelig. Alt for dig. Men igen ønskede hun mere af mig. Hej skat. Nej, ikke lige nu. Kom nu. Du er nødt til at fortælle mig, hvad der er galt. Det var fordi, jeg bliver ved med at tænke på, du var så tæt på at dø, og det er ikke en syg ekskæreste, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg skulle dræbe hendes overfaldsmand, og hendes krokodilletår og charme havde blindet mig, og jeg var klar til at gøre alt for hende. Og som det altid gik, fik hun sin vilje. Hvad laver I her? Du har generet min kæreste for sidste gang. Du skal ikke tro på hende. Han lyver. Hun udnytter dig. Han lyver. Hvem?